hvad så? Jeg elsker is. Det gør jeg generelt. Også som dessert. Men også sådan en, man lige kan ryge til sig på en tankstation til en Magnum. Det elsker jeg simpelthen. Det er godt nok det mærkeligste, at jeg nogensinde har prøvet det der. Jeg klapper også lidt trylletræk, drenge. Vi har et kort hack også. Prøv at se her. Så forsvinder det. Så kommer det frem igen. Så forsvinder det. Så kommer det frem igen. Det er noget pis. Ej, med tre pladser. Der skal ikke være biler med tre pladser på anden række. Der er mange lige pludselig, mand. Hvad sker der?